Velkommen til Hashtag Sport Fyn med Appeltrup og Rasmussen. Jeg hedder Niels Appeltrup, det er kollega Leif Rasmussen. Og vi skal tale om søndagens kamp mellem Randers FC og OB. Og en vital kamp igen. Den sidste i grundspillet, Leif Rasmussen. Hvad handler den om? Jamen, den handler jo om den sidste teoretiske chance for OB til at komme i det slut, eller topspillet, ikke? Medaljespillet, ja. Blandt de første seks. Det, der har været målet hele sæsonen, synes nu at smuldre. Ja. Ganske gevaldigt efter den forsmedelige kamp mod AGF for nylig i Odense, ja. Hvor intet stort set hang sammen for OB. Men der er stadigvæk en lille mulighed, og det handler i al sin enkelhed om, at AC Horsens skal tabe i Lyngby. Ja. OB skal vinde i Randers. Det burde være nok. Der er dog alligevel nogle andre, der kan blande sig i det, men så skal Sønderjyske vinde i Midtjylland, ja, det... og Hobro skal vinde i Brøndby. Okay. Det kan selvfølgelig lade sig gøre. Ja. Bolden er rundt, og der er set større sensationer og alt det der. Ja. Men for at OB skal have en chance, så skal de to første forudsætninger være til stede, fordi Horsens skal bare have et point. Så kan i hvert fald OB og Sønderjyske glemme alt om det. Så har Hobro så stadigvæk en teoretisk mulighed, men det vil føre for vidt at snakke om det. Men vi skal lige huske, at Horsens har altså fire karantæner på søndag. Det har jeg bemærket. I Lyngby. Og Lyngby kan jo spille frit fra leveren, som det hedder, med en herlig kliché. Og de skal forberede sig, de skal finde en opstilling til nedrykningsspillet. Og der er mange unge spillere på Lyngbys hold, der har imponeret, synes jeg. Jo, jo. Og hvem vil afvise, at de kan komme foran, og de kan holde det, de kan kæmpe den hjem? Det kan jeg ikke, men jeg tror bare, at et langt indkast eller et eller andet. Alt kan jo lade sig gøre. Der skete jo desværre, at Horsens fik et point mod Brøndby her for nylig. Ja. Og det kan godt være ret afgørende for dem. Fordi... Men vi må jo også sige, at optimismen er ikke så stor efter det, vi så i fredags. Nej. Men OB var jo så uden en række spillere. Ja, der var tre pladser. Altså, jeg vil da så sige, at de havde otte pladser, ville være de normale. Ja. Men der var reserver, der var væk. Ja. Så det var en del af forklaringen. Men det, som jeg hører på gader og vej her i Odense og på Fyn, det er, at folk er skuffet over deres indstilling i den kamp. Men AGF spillede meget smart, og måske var der var bare et eller andet, der ikke passede. Ja, men det kan jeg godt forstå, at de siger, men jeg tænker bare på, om de spillere, som viser indstillingen, overhovedet var til stede. Altså, det er jo sådan lidt, har været i nogle år, lidt flematisk hold, der lever af at kende Emil Petersen og dem der skal være med. Mm. Og Barrett var ikke med, Kasper Nielsen, der trods alt kom med dynamik, var heller ikke med. Nej. Så bliver det sådan lidt, det bliver lidt pænt, ikke? Altså, og Thomasen var ikke med. Thomasen er jo meget kreativ, boldfastet midtbanespiller. Ude i to uger endnu, ikke? Altså, det betyder også meget. Så der var noget af hjertet, der var væk. Altså, ja. Så derfor følte de fleste sikkert ved 0-1, hvordan i alverden skal de komme igennem det her. Ja. Med den måde, de spiller på. Men man må så også sige, at det er en trup, som er fuldtidsprofessionel. De er købt til opgaven. Ja. Ja. De reserverne skal kunne gå ind og løse det, og de havde spillet 25 grundspilskampe, så det var ikke godt. Det var ikke godt. Men igen, man skal jo prøve, man skal bruge alle tricks. Det er blandt derfor, jeg har hældt vand i et hvidvinsglas. Det hæver ligesom selvtilliden. Og det er den slags psykotricks, OB også skal bruge på søndag. Ja. Og hvad de skal gøre? Hvordan skal Randers spilles? Jamen, altså, jeg tror ikke, at OB skal lave så forfald mig mod Randers. Altså, Randers er jo i den grad et sort dyr. Altså, de bør have svært ved at kunne stable noget sammen. Altså, de er jo ikke den der tidligere magt med meget fysik og... Nej. Muligt andet, ikke? Men nu har de så fået en ny træner, en af deres egne, hvad hedder han? Rasmus Bertelsen, ikke? Som ligesom har trukket dem hjem i stallen og lærer at starte på ny på en eller anden base med defensiv udgangspunkt, hvad der ikke har været tilfældet i ugerne forinden. Ja. Men så har de så flere problemer, altså Mads Asen og Jonas Bager, det er jo et midterforsvar, de er væk med karantæner. Jeg kan, ja. Altså hvis OB bare kan hæve sig 20% i forhold til indsatsen mod AGF. Ej, 40. Ja. Jeg synes alligevel, det var slemt at se mod AGF. Så bør de kunne spille den hjem. Altså, de skal ikke knokle Randers ned. Det tror jeg ikke på. Ej. Jeg tror, at... Men altså, efter at se kampen mod AGF, er der grund til skepsis. Altså, OB, i den forfatning vinder de ikke over nogen hold i ligaen. Nej. Men de skal vinde, og så må de jo... Ja, så ved jeg ikke, om vi skal komme ind på det her mærkværdige ting. Måske ikke endnu. Vi tager lige en lille afstikker til, fordi vi venter med det. Vi har jo været oppe med Gudenåen nogle gange. Ja, for søren. Her på det seneste og set lignende kampe. I tid og utid. I tid og utid. Ja. Og i øvrigt også alle mulige
kampe her mellem Randers og Nierne og 13 og Randers Freja, som det hed dengang. Randers er nok et af de hold, Randers Freja, som har besøgt Odense mest og omvendt, fordi at de har spillet mange gange i næstbedste række. Og, ja. Så det er en gammel kending for os. Det, som er interessant ved de her to programmer, det er, når man så, her er det fra 2015, oktober, der lå Randers altså godt med fremme, så vidt jeg husker. Ja, men det var med spillere som Kasper Fisker, Kasper Junker, Alexander Fischer, jeg ved ikke, om han er der nu, Victor Lundberg, Baba Jan, Jonas Boring, Mustafa Amini. Jeppe Tverskov, ja. Christian Keller. Så man må også sige, at der er sket en anden substansfaldus, som du siger. Noget, der mangler den der tyngde ned bagved. Tysk fodbold, ja. Altså, der er ikke meget tilbage af den. Nej. Så derfor famler de jo efter at finde noget, der kan hænge sammen her de her uger her. Og ja. De har ikke specielt travlt, fordi det er jo først hen mod slutningen, at det hele skal afgøres. Men de har været dygtige til at lave reklame på sig selv med alle de her tv-kig ind bag kulissen. Åh ja, men... Og de har måske glemt at agere ude på transfermarkedet. Ja, jeg tror, at de har prioriteret forkert. Altså alt det, der stod bag alt det der show, ja. Det er jo væk. Kravgaard og Michael Kravgaard er jo kørt væk. Mm. Er han der nu? Han har kørt sig selv væk, ja. Han har kørt sig selv væk. Jeg tror faktisk lige i dag, de har udnævnt kommerciel og sportslig direktør. Mm. Så de starter jo nærmest helt fra nul, og jeg tror ikke, at de med det samme lige, inviterer Discovery ind for, at de skal dække fortsættelsen af den skandaløse udvikling, den her sæson har haft. Det man kan kalde det viel Geschrei und wenig Wolle, sagde grisen og skreg, da den blev klippet. Ja. Sådan er det gået lidt i Randers. Men jeg synes, det er flot. Ikke mange point. Nej, det er flot, at de har inviteret folk inden for at se, hvordan... den hollandske træner Moniz, han skriger og snakker om Johan Cruyff og Reiner Bonhoff fra gamle dage, og fortæller spillerne, sådan skal I spille, eller Arie van Haren gjorde sådan. Altså, jeg tror ikke, det hjalp dem ret meget. Det kan man ikke sige. Hvad kan hjælpe OB? Hvad kan hjælpe OB? Ja, det kan en sejr. Men vi skal ind på det her med, hvad sker der, hvad er det synderlige ved kampen her? Der er forskel på at blive nummer 7 eller 8. Ja, altså der er jo den her med, at hvis OB ikke kommer blandt de 6 første, så kommer de blandt de 8 nederste, der deles op i to puljer, som skal spille det såkaldte nedrykningsspil. Og nummer 7, 10, 11 og 14 ryger en pulje, og de fire andre ryger i den anden pulje. Det er så altså sådan, fordi stillingen er, som den er, at det er en fordel at undgå at blive nummer 7, fordi nummer 8 og 9 vil have meget længere ned til de hold på de to sidstpladser i den pulje, man havner i. Ja. Altså sådan er det lige nu. Altså hvis OB ikke fastholder deres 8. plads, så har de altså 11 point ned til Lyngby. Så ligger under stregen, og så kan de jo ikke rykke ned. Nej, på en af de pladser, som skal spille det der pulet nedrykningsspil til sidst. Men havner de en anden pulje ved at blive nummer 7, jamen så er der kun 3-4 point ned til Silkeborg, afhængig af, hvordan det går i weekenden. Ja, så kommer det der antiklimaks, man lige pludselig skal omstille sig fra at spille med og mod de store drenge. Ja, de skal lige omstille sig, nu skal de spille, men så skal de til at spille mod Silkeborg, Sønderjysk og Helsingør igen. Og der er vel egentlig kun én, hvis man skal sige det sådan per tradition, en rigtig kassekamp i løbet af foråret. Og det er jo forbandet ærgerligt, ikke? Nu har de spillet de her afgørende kampe i 100 graders frost, og nu kommer foråret, og så spiller OB nedrykningsspil. Det er en hård skæbne, ikke? Der er vel kun kampene mod AGF, der sådan trækker lidt i nogle gamle heste, ikke? Altså, alt det andet er jo... Ja, det er ligesom fodboldsæsonen. Efter en lang sæson, så falder det hele sammen her i foråret, som en fransk soufflé, han har sagt. Jeg havde det egentlig sådan efter at se AGF-kampen. Nå, nu er turneringen slut, nu skal vi på sommerferie, men det skal vi jo slet ikke. Nej. Altså, nu skal der starte noget helt nyt. Det skal man lige vende sig til. Nu viste vi nogle programmer fra nyere tid. Randers OB. vi skal også lige for kuriosum. Her er Odense K5 Randers. Odense K5, der spiller i C1 i dag. Den hiver vi lige frem, fordi... Og hvilket årstal har 1990. Ja. Og så har vi her fra 65 Odense K5 og OB i næstbedste række. K5 igen. Og hvorfor hiver vi det frem? Det er fordi nedrykninger, det er virkelig kan være skæbnesvanger fra klubber. Det behøver ikke at være den sidste nedrykning. Nej. Det koster. Det kan betyde alt muligt mærkeligt bagefter. Jeg kan dog sige, når du siger Odense K5, at nu afdøde Helge Jørgensens såkaldte tirsdagshold. Ja. Snart har 20 års jubilæum. Mm. Og det viser jo, at der stadigvæk er noget i... De grønne? I grøde derude i... Ja. De grønne på Rigsmarksvej. De grønne fra Rigsmarksvej, ikke? Ja, altså, eller Højstrupvej. Spiller Højstrupvej, ja. Men de er noget rykket noget langt ned i tabellenmæssigt. Så det er 64, det skal siges, at Odense K5 var helt fremme i pokalfinalen i 64. Nej, det er 65 det her. Er det 65? Ja.
Men Helle Jørgensen, han scorede vel 1000 mål i hele sin karriere. Ja, det tror jeg. Det var noget af hans skarpsindighed. Ja. Træfsikkerhed, OB skal grave frem. Fik han en trøje med nummer 1000 på ryggen? Det tror jeg. Ligesom Pelé. Ja, jeg tror, jeg så mål nummer 1000. Han vippede den op. Den kom ud fra højre siden. Stod han lige ude på kanten af feltet, og så vippede han lige op. Nu skal jeg nok være med at demonstrere. Lige op sådan første gang. Pas på med det. Og så vippede han lige inde på 15 meters afstand langs ved stolpen. Det så mål nummer 1000. Det så vi ikke engang på Old Trafford. Nej, det gjorde vi ikke. Det gjorde vi ikke. Men er du optimist før på søndag? Det kommer an på, hvad du mener med optimist. Det er altså top 6 plads. Nej. Jeg tror ikke, OB kan vinde i Randers, men jeg tror ikke, Horsens taber i Lyngby. Nej. Jeg ved godt, at den kamp først skal spilles. Altså, eller at, det er korrekt. At Lyngby har nogle unge spillere, og det er der ikke. Jeg tror bare, der står for meget på spil for Horsens kikser der. Jeg ved også godt. Men de har en fornuftig trup, så hvad med, at der er ude? Jonas Boring, Halvor Hansson er derude, ikke? Jo. Så er der et par andre mere, som måske... Jakobsen er ude. Ja, han er en vigtig spiller. Kortegård er ude, så der er alligevel nogen, der er fra startopstillingen. Men de har jo, nu har de fået gang i en gammel anfører, Mathias Nielsen og sådan noget, så det... Jeg tror, de slipper den hjem med en enkelt pind eller noget. Men vi håber til det sidste på et... Selvfølgelig. Fyns fodboldforår, hvor der bliver kampet mod Brøndby, FCK, Midtjylland og Nordsjælland. I stedet for mod Helsingør, med al respekt for dem og Lyngby og så videre. Det er jo det, det handler om. Det er alt afgørende, fordi der er langt til næste sensommer, hvor de hold kommer igen. Ikke? Ja. Og med disse lønlige håb, så siger vi farvel og tak for den gang. Og skåler i et vand. Jeg har ikke noget at skåle med. Er det mit glas? Jeg vil skåle. Kan jeg få noget vand? Nej, det kan jeg ikke.